Yes. Og det er så figur 3,7. Ændring af RQ i forhold til arbejdsintensiteten. Her udtrykt som procent af den maksimale iltoptagelse. For eksempel hvis vi starter her fra starten af, så kan vi se, at den ligger tidligst omkring 82 eller sådan noget. 82 til 85. Altså vi kan se her fra 0,80 til, der bruger vi så 60% fedt, og så 33% glukose, og så er der så 50-50, hvis det var her omkring 85, hvor den ligger her, og så kan vi så se, at hvis vi går ned og kigger her på den maksimale iltoptagelseshastighed, så hvis den er oppe på 80, så er vi her omkring 90 og 95, så bruger vi så mest glukose, 83%, og så 17% fedt, og så op på 100%, det er 1 RQ. Der er også arbejdsintensitet stedet rigtig meget derfra. Så bruger vi faktisk kun glukose, som I kan se her, ud fra skemaet her. Så går jeg ned på figur 38. Ændring af RQ under langvarig arbejde. Der kan vi se, at vores RQ den starter på 84 cirka. Hvor den går hånd i hånd med minutterne hernede, hvor den stille og roligt falder, og så når den er nået omkring 120, så vil den så ligge på 81 RQ, hvor vi så ikke har mere glukose tilbage i kroppen og forbrænde. Og så hvis vi så for eksempel tog en gelbar eller noget andet hurtigt energi eller sukker, så vil den, måske druesukker, så vil den i hvert fald hurtigt, eller sådan okay hurtigt stige igen, og så kunne vi så holde ud i længere tid, så den kunne så komme længere ud i måske 200 minutter. Så på figur 39, der kan vi så se, det er glukosekoncentrationen i musklerne under arbejde ved 75-80 af den maksimale iltoptagelse, hvor vi starter her på den her akse, som der er glykogen per gram 100 gram muskel, hvor vi starter på 1,5, hvor den så drastisk vil falde, og så langsomt vil den så falde endnu mere, og så til sidst vil den gå ned på 90 minutter, så vil vi så have brugt alt sammen. Og det kunne så for eksempel være, at vi har brugt meget energi de første 20 minutter. Det kunne være, at det var en eller anden fodboldkamp, Real Madrid-Barcelona, hvor det typisk Real Madrid, de er ude at løbe meget, presse bolden og prøve for bolden for Barcelona, hvor de så bruger meget energi på at ligesom at opsnappe bolden, sådan så de har kontrol over kampen, eller score nogle mål eller andet lignende. Hvor så bliver det sådan lidt mere steady i det. Og så kan man så se, hvis der er en god kamp for Barcelona, og Real Madrid løber meget efter bolden, vi så se efter 90 minutter, der har de så sat deres fysiske indsats meget ned, og har brugt næsten alt deres glukose op, hvor at vi så kan risikere, at det bliver fedt, som vi forbrænder. Ja, og så 3,10. Det er den her. Og der er det også det hedder arbejdstiden som funktion af glykogenlagerens størrelse ved arbejdsstart. Arbejdsintensiteten svarer til 75% af den maksimale iltoptagelse. Og så kan vi så se, at de har brugt muligvis en cykelrytter, fordi at cykelrytter, de spiser meget pasta, som der er mange kulhydrater, og ikke så meget fedt og protein, det spiser de ikke. De skal have noget sukker og energi. Og vi kan se på figuren, at de har selvfølgelig sat fokus på cykelrytteren, træthedstider og muskelglykogen per 100 gram muskel. Og så ved start, der kan vi se, at der har cykelrytteren et højt indhold af kulhydrater, hvor den ligger på 4 gram muskelglykogen ved start. Det er okay højt, jeg tror. Hvor den efterfølgende så over de mange kilometer, de så cykler,
Måske i modvind, så vil den så stille og roligt falde ned. Det kommer an på, om de ligger fører, eller om de ligger og slapper af, selvfølgelig. Øhm, og når de så rammer de sådan 100 minutter, så vil det så være svaret til normal kost, så har de så brugt meget af kulhydraterne, så de går over i sådan normal kost. Jeg kan ikke lige se, hvad for noget mad der er på billedet, men i hvert fald normal kost. Og så til sidst, så kan det være, at de rammer et bjerg eller et eller andet lignende, så vil de gå fra normal kost til lavt indhold af kulhydrater, så har de så ikke for meget energi i det, så der, hvor de tager en gel eller noget lignende. Øhm, og så figur 11 der. Det er så effekten af at indtage glukose under arbejdet ved ca. 70% af den maksimale iltoptagelse. Og så kan vi så se, at når muskelglykogenlagerne er i bund, optager musklerne fra blodbanen. Som vi kan se på figuren, så er blodglukosen 0,080%. Og så begynder den så at falde efter x antal tid. Det er så der omkring 80, så falder den så ned der stille og roligt. Og så når man rammer rammer vi et tidspunkt, hvor at det måske møder muren, hvis du er en syg, eller måske en maraton, hvor du rammer Berlinmuren eller noget andet lignende. Så har de så brug for noget energi ASAP, as soon as possible, fordi de skal jo ikke blive dårlige, og de skal også videre og sådan noget. Så er det jo så også der, hvor de typisk tager en gel eller noget andet lignende, hvor man så kan se, at blodsukkeret det får med spark i røven opad, sådan så at de kommer helt op på 0,120, hvor de starter på 0,80, så de får meget energi der, og så vil den så falde drastisk der, så kommer de måske på 300 minutter eller andet lignende. Ja.